Jeg sidder her med min nye principal, der hedder Lars Boring. Lars, han har været advokat igennem mange år efterhånden. Hvor længe er det, du har været advokat, Lars? Hvis jeg bare kunne huske det. Det er vist 41 år eller sådan noget. Ja, okay. Ja, for det er et par år siden, jeg startede. Hvad er det for nogle slags sager, du... Jamen altså, det er jo sådan en god gammeldags provinsadvokat, blandet landhandel, men med hovedvægten på familieretlige sager, lidt straffesager, masser af almindelige retssager, ja. Fast ejendom, administration havde jeg også før i tiden af boliger, ejerlejligheder, udlejningsejendommen. Jeg har prøvet alt. Okay. Jeg har lavet en del forskellige... Jeg prøver at lave nogle nyskabelser, juridiske nyskabelser, og du har jo indtil videre allernådigst ladet mig få lov til at komme ind og så operere under din forretning. Ja, ja. Lidt frygt og bæven. Ja. Ja. Men vi håber på, at det nok skal gå. Ja. Ja. Men altså, jeg tænker, at grunden til, at vi sidder og optager det her, det er så folk, de kan få lov til at kigge med, også fordi, at jeg synes, det ville være fedt og ligesom give et indblik i, hvordan det konkrete arbejde med at prøve at gå efter de her lidt mere principielle sager, hvordan det kunne virke, og i øvrigt at give folk en smag for, hvad det er for noget arbejde, vi laver. Så jeg synes, det er mega fedt, at du vil give muligheden for, at vi kan gøre det også. Ja. Ja. Jamen, det er da altid spændende, og nyskabelser er der altid brug for. Ja. Ja. Du har jo selv været med til at faktisk få lavet nogle ændringer på familieretsområdet, er det ikke for ikke? Jeg har i hvert fald været med til at lave forskellige oplæg, som forhåbentlig der har gjort et indtryk på politikerne. Mm. Ikke godt nok, men lidt ændringer er der kommet i regning af de ting, jeg foreslog. Alt kan bruges. Ja. Ja. Hvad er det for nogle ændringer? Så? Jamen altså, det var eksempelvis det der kontaktbevarende samvær. Nu mine idéer var jo noget mere vidtgående. Noget i retning af at prøve at skabe den lykkelige skilsmisse, ikke vil sige at skabe den situation, forældrene ville have skabt, hvis de havde kunne blive enige om tingene fra starten af. Mm. Det tror man så ikke kaste sig ud i. Mm. Men det, at der er kommet kontaktbevarende samvær, og det kommer nærmest automatisk og meget hurtigt, det er da en klar forbedring. Mm. Og det er også en forbedring, at vi har fået familiedomstole nu i stedet for. Det er ikke helt så juridisk sikre, som statsforvaltningen var i sin tid. Hmm. Så det er blevet bedre, trods alt? Det er blevet bedre. Der er stadigvæk plads til forbedringer, men det er blevet bedre. Ja. Vi har jo, det er jo formelt set dig, der er advokat i, i den sag, hvor vi har anlagt her. Du er indtræt som advokat, ja. Hvor jeg så skal lave noget af fodarbejdet, trods alt, ja. i den. Ikke? Jeg ved ikke, om du har lyst til at sige noget om den sag, og så vi ikke går for langt også i forhold til, hvad vi bør. Nå, men jeg kan jo bare sige, at du er jo kommet med en interessant sag, der berører det principielle i, hvad der egentlig ligger i krisecentererklæringer. Det er jo nogen, vi støder på i stort set alle retssager, hvor den ene part, typisk hustruen, moderen, er taget på krisecenter, og hvor det vil sige, validiteten af de erklæringer jo stort set altid bliver drøftet. Og det vil ikke, der har aldrig været mig bekendt nogle retssager, hvor man egentlig tager stilling til, hvor meget og hvor lidt kan man bruge en krisecentererklæring til, og hvor meget kan man bruge til domstolene, hvor meget kan man bruge til hos andre myndigheder. Det er jo så det, den retssag faktisk kommer til at forhåbentlig give en retningspil for. Ja. Men man skal jo ikke sige, at jeg går ind i selve sagen. Nu skal dommeren have lov til her den 3. maj op i Hillerød at have lov til at kigge på sagen og se, hvad han synes om det. Så kan man jo bagefter gå ud og fortælle, hvordan det gik. Ja, men vi har anlagt det som en jurysag, for at sige. Det er rigtigt. Ja. Så må vi se, hvad der kommer ud af det. Ja. Men det tænker jeg, at jeg vil give yderligere opdateringer om, efterhånden som tingene går frem. Men det her er i hvert fald... Min nye principal lagt på, og jeg håber at kunne lære en hel masse om ham i forhold til også at kunne blive en dygtig sagfører og prøve måske at forbedre nogle ting på det familieretlige område. Det lyder skønt. Ja. Tak.
Tak for det, Nika.